det var utrolig nemt at flytte her til Skovsgård, som helt ny. Vi kendte ikke nogen i området, da vi flyttede hertil, men der var en åbenhed og en stor velvilje til at tage imod nye mennesker. Allerede inden vi flyttede herud, faktisk, fik vi en lille opgave til at rocke på slottet, hvor vi kom til at stå bag baren, og via den vej mødte vi også utrolig mange af de lokale. Og senere involverede vi os i det lokale foreningsliv. Vi gik til fodbold, og jeg kom i den lokale gymnastikbestyrelse, og det var, der var brug for hjælp, og folk var gode til at spørge, og gode til at få os med også til lokale fester og sådan nogle ting. Og nu er vi bare sådan en integreret del af det lokale foreningsliv, hvor børn går til sport, og vi selv dyrker og sidder i bestyrelser.